Jeg hedder Mette Axel Petersen. Jeg er psykomotorisk terapeut og underviser inden for før- og efterfødselsområdet. Jeg har Eva med, og Birk, som er Evas søn, og som er 8 uger. Vi vil vise jer en øvelse, et bækkenløft, som styrker dine ballemuskler og som stabiliserer dit bækken. Og derfor er det også en rigtig god øvelse at lave for dig, der lige har været gravid og har født, hvor dit bækken jo har været ret udfordret. Udover at øvelsen styrker dine ballemuskler, så styrker den også dine lår, særligt dine baglår, og du aktiverer dit muskelkorset, det vil sige din bækkenbund, din dybe tværgående mavemuskel, og dermed aktiverer du også dine dybe rygmuskler. Jeg vil opfordre dig til, at du til at starte med at lade dit barn ligge ved siden af dig, ligesom Birk gør nu, og forsøger at underholde sig selv lidt, sådan så du får integreret øvelsen rigtig godt ved at lave den selv allerførst. Og så kan du sidenhen tage dit barn med, som Eva også vil gøre med Birk lige om lidt. Men lad os gå i gang med øvelsen. Du skal lægge dig, så du ligger på ryggen, ligesom Eva gør. Lad hovedet hvile i madrassen. Og lad det ligge i madrassen under hele øvelsen. Du skal trække skuldrene lidt væk fra ørerne. Ja, lad armene hvile ned langs siden. Og så skal du have dine fødder til at stå i madrassen med en hoftebreddes afstand. Det vil sige, at du skal have en fornemmelse af en lige linje fra din hofteled, ned gennem dine knæ og ned til dine fødder, hvor dine tæer skal pege lige frem. Jeg vil instruere øvelsen lidt i nogle små bidder, for at du får fat i alle de relevante muskler. Så vi starter med bækkenbunden. Lige nu så laver du et lille knib i bækkenbunden, og så skal du mærke sammentrækningen omkring endetarmen, skeden og urinrøret. Og i den her stilling kan det godt være, at du mærker knibet tydeligst bagtil. Det er helt okay, så bare fokusere der. Og så slipper du igen i bækkenbunden og slapper af. Så skal vi have mavemuskulaturen koblet på, og dermed så går den dybe rygmuskel også med. Så du tager lige allerførst dine fingre og placerer dem sådan 3 fingerbredder over dit kønsben og lidt ud i hver sin side. Fordi så kan du nemlig mærke den spænding, der lige om lidt kommer i din mavemuskel. Så lige nu mærk, at du er blød under dine fingre. Så kniber du i bækkenbunden, suger maven ind, mens du puster ud. Og så mærk, at du bliver lidt hårdere under dine fingre. Det er den tværgående dybe mavemuskel, du har gang i her. Træk vejret så godt, du kan i den her stilling. Og så slipper du igen i maven, slapper af i bækkenbunden. Du kan ikke have så dyb en vejrtrækning, når du har maven suget ind. Det er helt okay, at den kommer til at ligge lidt mere i brystkassen. Så skal vi sætte ballespændingen på. Så du må lægge armen ned langs siden. Og Eva kan lægge sin højre arm lidt ud til siden, så du bedre kan se, hvad det er, der sker i Evas bækken lige om lidt. Så lige nu så laver du igen et lille knib. Suger maven ind, mens du puster ud. Ja, og så kipper du dit bækken samtidig med, at du spænder dine baller og mærker lænden gå i gulvet. Hold spændingen i ballerne her, træk vejret så godt du kan, og fornem, hvordan dit bækken er kippet bagud, og lænden er mere i gulvet, ligesom Evas er her. Og så slipper du igen i bækkenet, lad det komme tilbage til udgangsstilling, mærk lænden lige løfte sig en smule fra underlaget, og slap godt af i ballerne, mave og bækkenbund. Det er din grundspænding, og den skal vi have med ind i bækkenløftet nu. Så du kniber igen i bækkenbunden, suger maven ind, mens du puster ud. Spænder ballerne. Kipper bækkenet, mærker lænden i gulvet, og så løfter du bækkenet op. Kom op og stå her med strakt hofte. Hvil på dine skulderblade. Men kom kun så højt op, så det er okay for din ryg at stå, hvor det skal ikke gøre ondt. Mærk spændingen i dine baller. Og træk vejret så godt du kan her. Og så ruller du ned igen. Lad lænden komme i og til sidst bækkenet. Ja. Slap godt af i ballerne, i maven og i bækkenbunden. Vi gør det en gang til. Så du kniber i bækkenbunden, suger maven ind, puster ud, kipper bækkenet, samtidig med at du spænder ballerne, og så løfter du bækkenet op. Og op og stå her. Hold dit bækken stabilt, så du ikke kommer til at tilte ned til den ene side. Så du står stabilt, og hold spændingen i ballerne, og så ruller du ned igen. Lad bækkenet komme ind, og slap godt af i ballerne, mave og bækkenbund. Og nu tror jeg, at vi snart skal til at have Birk med. Så når du føler,
føler, at du ligesom har godt fat i den her øvelse indtil nu, og du er klar til lidt mere udfordring, så kan du tage dit barn med. Hvis dit barn er stærk i bækken og ryg og nakke, så kan du lade dit barn sidde på din mave, støttet af dig. Men du kan også gøre ligesom Eva, hun gør nu. Lad dit barn ligge på sin mave, på dit bryst og din mave. Det er også rigtig god træning for dit barns ryg. Var det okay, Birk? Ja. Så nu skal du gøre det samme igen. Du skal knibe i bækkenbunden. Du skal suge maven ind. Puste ud, spænde ballerne, samtidig med at du løfter bækkenet op. Suge den ud. Så kommer du herop og står, holder spændingen i ballerne. Og hvis du er klar til lidt mere udfordring, så kan du lave små vip på stedet. Op og ned med dit bækken. Skub bækkenet op ved at spænde dine baller. Og så kan du bruge din vejrtrækning samtidig med, så du puster ud, hver gang du skubber bækkenet op. Ja. Det kan også være, det bliver lidt sjovere for dit barn. Det er godt, Eva. Og så ruller du ned igen. Sænker bækkenet ned. Slapper af i baller, mave og bækkenbund. Det var øvelsen. Lav den på det niveau, som passer til dig. Det kan være med eller uden løft til at starte med. Det kan være med eller uden barn, med eller uden vip. God fornøjelse med det.